Hej og velkommen til den her video. Og vi skal spille Minecraft. Så har vi lavet lidt forud på vores ting. Jeg har. Han er ikke god til Minecraft. Men vi skal finde til, jeg har det svært. Lad os få det. Ja, nej, det kommer. Okay, Theo, du skal gå op på den der bloktingst og hoppe op. Men vi skal lave et eller andet video, hvor vi fashioner. Jeg kommer op med en homeboy. Ja, og vi skal bygge et eller andet. Hvad skal vi bygge til? Skal du have et hus? Ja. Okay. Hvor jeg kan score dagen. Når vi bygger et lille rum til dig, der hedder Theo. Og det skal være bare et roligt rum, fordi Theo, han er ikke så vild. Jo, jeg er fag. Jamen, vi starter på YouTube. Ikke Theo. Theo. Vent lidt, jeg skal lige åbne kisten. Der er bare hash i. Hash! Skal du åbne noget hash? Nej, det er sådan noget hash. Det er... What the fuck? Jeg har fundet en... Hvor det er sådan, man åbner den. Fuck, har du fundet noget? Nej. Vi skal mine Theo. Vi skal have nogle ting. Jeg vil have en ting. Fuck dig. Jeg har fundet en eller anden fucking mennesker. Hvor er det? Så må du sådan noget spørgsmål. Hvor Jeg kommer op til dig, din Theo. jeg vil hellere have den. Hvad fanden det nok? Men, hvad skal vi lave, Theo? Hvor er du? Der. Hvad skal vi lave, Theo? Vi skal tjene monies. Mener du det? Der er tjene monies. Du ved ikke engang, hvordan man spiller Minecraft. Faktisk. Okay, så tjener jeg monies, ikke? Men jeg vil være med. Jeg vil lære det. Du vil bare have dem, ikke? Nej, jeg vil lære det. Okay. Sprul hen på din pickaxe, din mor. Er det sådan, man gør? Ikke, så kom med mig. Du kender mig. Oh my god, hvor skal vi mine komme? Her. Hvor monies. Hvor er du? Jeg er her. Jeg var slet ikke bange. Det var også derfor, du sagde, du var bange. Ja, det var derfor. Jeg var slet ikke bange. Okay, jeg tager den her vej ned. Hvor skal du hen med det? Du skal grave ned, din. Det gør jeg nu. Der kommer lys. Det var mig, der sætter fakler til dig, din Hyron. Selv Hyron, bøsse! Okay, du skal lave... Jeg fik noget kul. Stolt. Ja, faktisk. Men, ja. Faktisk. Prøv at se, hvad jeg fandt. Hvad fandt du? Ikke dig. Det er du nemlig for grim til at blive fundet. Jeg finder bare kæft. Og jeg skal lige skaffe lidt penge. Prøv at se, hvor meget af en kul jeg får i noget. Ja, vi forstår godt, at du er dårlig til det. Har du først fundet ud af det nu, eller? Jeg fandt lige hvor jeg prøvede at komme ind på bilen. Der var nogen, der afviste mig. Jeg tror ikke, det kom ud, at der var nogen, der dræbte mig. Altså, synes du, det er ondt? Altså, det er en dårlig opførsel at dræbe folk. Ikke hvis det er til, hvor vi snakker om. Jeg skal skaffe lige Lille ting. Fuck minus. Prøv at se. Jeg skal hernede. Så mine er lidt crap. Okay. Skal jeg mine lort?
Det er fordi, du ikke kan forstå. Se, jeg holder det op. Jeg kan ikke komme op. Det kan jeg godt. Okay, det er lige så er det Sverige. Drikker det. Get up the way, bitch. Get up the way. Fuck, jeg er mod. Og jeg skal I ikke... kan ikke se, hvor dum jeg er nu. Det sagde hun lige først. Men Overgår ikke at have den der anden gamer. Så vi skiftede. til og den seje. Jeg tror ikke, det er sandt. Det er ikke særlig lang tid siden, vi har skiftet. Ja, men det er vores første video. Nu går jeg lige ned i narrativ. Færdigt! Færdigt! I skal holde mig. Færdigt. Og hvad sker der? Færdigt. Kom lige tilbage. Færdigt. Kommer 3 minutter. Færdigt. Fuck dig. Jeg er klar over mig. Nej, du kan ikke komme ned til dig. Okay, tilbage mig. Kan du ikke huske, hvad jeg lavede så? Og så skriver jeg sådan. Og så kommer du til mig. Ja, du må ikke gå. Okay, du dræber mig ikke. Ellers så får du ikke dine ting tilbage. Jeg har engang noget. Okay, Theo, stå stille. Jeg giver dig dine ting. Hvad snakker jeg om? Jeg havde mere måler. Gør du her? Skal jeg så drikke? Nej, du må ikke drikke mig. Okay, det er fint. Det er fint, du tog et par ting. Jeg har ikke fundet. Prøv at kigge. Jeg har kun en bud på. Jeg skal lige tjekke, om jeg kan finde 6 uger. Det kan du sgu da ikke. Du skal først brænde det. Men Theo, tag det sammen. Wow, what's up, Agnes? Skal vi tage på? Du kan ikke lave en skid med det der. Jeg kan lave dig. Fordi det er jo skidt, så er det lige dig. Færdig. Hvad fuck laver du med? Du bruger til en læderbrystplade og noget sten sammen. Ja. Det kommer aldrig til at virke. Ej, no. Hvor fanden skal den mikrofon stå over ved dig? Skal man ikke høre en små stemme? Den er ikke så pæn. Færdig. Stem hvilken stemme der er pænest. Min eller den. Eller ham her. Godt i Okay, det her det er kun når jeg hæser det. Hallo, hvorfor skal mikrofonen være over dig? Færdig. Den står sgu da sådan, din faggot. Færdig. Sig øve. 11. Så er du ikke rigtig sige 11. Er du dummer eller sådan noget? Det var en dog, Siger du? Mig dig, du kan ikke engang sige 5 gange 5. 5 gange 5. Hvad er det? 25. Jeg skal sgu da skrive det ned på et stykke papir. Du kan Jeg ved ikke, om I kunne se det. Okay. Altså, Joey han kaster papir efter mig. Theo, prøv at komme Og herhen. Fuck han kaster som en pige. Prøv at komme herhen. What's up, Haggis? Ikke? Camera down. Nu kan du høre mig. What's up, Haggis? Fuck, du kræver. Kender bare dine boller. Jeg fucker. Du kan lave. Han kan faktisk lave noget. Det siger ikke så meget, at han... Skal du også skrive det ned? Det ved man nok. Jeg kan gøre noget for dig. Ja. Ikke engang noget for dig, men altså. Vi skal logge af. Vi ses. Nej. Jo, vi ses.